Det er da lidt. Ja. 114. To sekunder. Må jeg ikke gå 100. Jo, jo, ja, ja, 114. Det starter ikke på 114. Jo. Nej, det kan det ikke. Jo. Okay, hvad mere? Det er kun 114. Hold nu kæft, mand. Ring op, så tager jeg den. Ja, okay, bare glem det. Nå, der blev vores tillidsbånd lige afbrudt. Ja, det gjorde så.